Hej, det er gamerdrengene her, og jeg har min ven med. Sig hej. Hej. What? Er det episode 2? Ja, det er episode 2. Vi oplever, som i sidste episode, så havde vi lavet middag. Og i morgen oplever vi, eller... Det er faktisk at den her dag, vi lavede episode 1, ikke Emil? Jo. Så vi er på besøg nu. Der var vi besøgte. Hey, jeg skal også være besøgte. Viking! Jeg skal fange en! Jeg skal fange en! Hvad? Det er en hjemsøgt rum. Jo. Jeg vil hjemsøge et andet rum. Boom! Hvorfor kan jeg ikke hjemsøge det? Det ved jeg ikke. Gå lige hen til dit eget. Okay. Og bare man kunne have alle ting i gang på en gang. Ja, ja. Book. Jeg ved godt, den hedder besøg på Emil, men vi skal nok igen. For det er siden, den hedder jo besøg på Emil, så vi skal bare hurtigt se noget. Ja. Jup. Jup. Du skal spise din frokost helt ærligt, hvor du dum. Du skal spise noget frokost, så du bliver stærkere. Shit. Hvor er du? Der. Og hvor er jeg bare jeg lige var købe noget andet. Hvad? Okay. Woohoo! Vi lovede jo at lave introen, men desværre. Men desværre, der kommer ikke nogen intro. Med i den her video. Jo, måske kommer der en intro i den, med i den her video. Måske. Ved du hvad, du skal have en arbejde. Okay? Med hvad? Tryk ind i rum, og så tryk på søgefeltet, hvor der står sø. Ja. Så skriver du job, og så kommer der sikkert nogle jobber. Job. Og så skal du finde et job. Har du forstået det? Der er et job. Jeg prøver at søge. Job. Der er jo ikke noget job. Nå, så find et arbejde. Find et sted. Prøv at gå ind i McDonald's arbejde. Det var ikke der. Find et arbejde. Find et arbejde. Vi skal tjene penge, mand. Det er ikke sådan, vi skal leve rige. Vi skal være mere rige. Vi er halv rige. Okay, skriv lige, hvad jeg skal skrive. Hvor er McDonald's henne? Okay, jeg skriver ikke til den. Job. Det skal være vel stort, det der MC. McDonald's. Ej, jeg glemte, hvordan man skriver McDonald's. McDonald's. Bare find et rum, og så sige, må jeg arbejde her. Bare find et rum. Tryk på rum, og så rum. Job. Søg. Der er et hospital, du kan arbejde der, eller i militær babyskolen. Hvor er det hen? Det står over i rum. Okay, jeg skal arbejde over i rum.
Ej, hvor? Besøg mig. Besøg. Okay. Skal vi også lave en? Kan vi også lave vores eget arbejde? Ej, hvordan laver man, hvordan begynder man et arbejde? Hvor spørger man? Bare gå ud, det her fucking lortested. Bare gå ud. Okay, hvorhen så? Okay, vent, jeg skal lige finde. Okay, jeg har prøvet babyskole. Vi skal arbejde som baby. Nej, vi skal være lærer. Babyskole. Kom nu. Ja. Yeah. På mit bord ligger alle de ting, vi har fundet. Og vi deler om alt, der gik og noget. Okay, hvor er du henne? Hvor er du henne? Så. Jeg er her. Hvordan? Skriv hej. Hej. Vi. Må vi komme ind? Må vi komme ind? Mig og der står ikke nogen. Den ene gruppe er ved denne. Okay, gå ind! Gå ind! Skynd dig! Det var sæt for. Hvad? Vi må komme ind. Det er virkelig en skole. Skal på toilet. Skal på toilet. Ej, hvor mærkeligt ikke. Ej, hvor mærkeligt ikke, folkens. Hvad skrev den? Så må vi... Kom nu! Ej, vi skal op. Tak for i dag. Nej. Der er kun gået 8 minutter. Hallo, folkens. Hallo? Vi vil gerne ind. Du kan ikke komme, når han er kommet. What? Jeg røg ud? Hvor er... Hvad er det? Du skal ikke ramme i... Jeg er gode, så jeg skal ikke få det her. Pas på, hvad du gør. Forstår du? Ja. Og de jeg filmer. Det er nemt. Du skal være til måne. Et enkelt fejl, så mister du alt. Jeg får... Ej, hvor er det kedeligt. Ikke? Meget kedeligt. Jeg går over i det. Kom med. Okay, jeg filmer faktisk stadig. Boom. Filmer du? Ja. Hold da. De er rige. Jeg gider ikke mere. Jeg går tilbage. Kommer du?
Der er en, der skriver tak. Så let. Kom nu bag i rummet. Vi skal sove. Det er nat. Okay, det er nat. Kan jeg se her på min harpeure? Hvor har du det? Jeg er VIP deroppe. Eller sådan, jeg har købt spillet. Du er på free to play, så du kan ikke se uret eller sådan noget. Jeg kan se uret. Folkens, undskyld, at vi er sådan lidt stille, at vi ikke laver noget sjovt. Hvis jeg så slem, men jeg godt kan lide Harbo og alt det. Hvis vi skal fortsætte, så bare skrive en kommentar. Ja, nemlig. Så vi bestemmer. Hvornår er det morgen? Jeg prøver at finde et andet job. Vi skal til mødebordet igen. Nej, jeg prøver at finde et job. Nej. Jeg kan få et job. Nej, hvad koden for fanden? Hvad koden? Kode. Hvordan sætter man kode på et rum? Det kan man ikke. Det er kun dem, der er VIP. I rigtigt. Det er jeg. Det kan jeg. Snu. Jeg bliver sådan, du kan kun komme ind. Det er derfor, der er ikke nogen, der kommer. Jeg har... Nej, jeg er her igen. Det er en anden, der skrev til mig. Sendet der en besked. Det er en, der sendte mig en besked. What the fuck? Hvad, jeg sidder her. Jeg skal lige videoen, indtil han kommer. Hej. Så er jeg den. Så er jeg her efter pausen. I går? Og hvordan skaffer man et job? Det kan jeg også få frem til dig. Så jeg fik et job. På smuk døgnet. Og ved du hvad jeg tjener? 12.000 om dagen. I det her nej, bare i 12.000 i et spil, i et spils dage. Og nu så tjener jeg jo ikke penge. Jamen, jeg giver det. Men vi skal jo dele pengene. Du er bare den, der arbejder. Jeg laver bare ingenting. Nej, du siger bare, hvad du skal bruge. Og kan du også give mig nogle penge? Okay, siden du har jo det skærm, så se, hvorfor din ting... Lad mig se, hvorfor din ting, du kan købe. Som jeg kan købe. Til dig. Ej, hvordan køber man VIP? Nej, du har jo VIP. Du har jo automatisk. Bare vis mig, hvad du skal have købt. Så. Jeg kan ikke købe VIP-ting. Hvor det var mærkeligt. Men for... Men folkens, vi ses i næste episode. Hej hej. Hej. Jo. Tiden er allerede gået. Hej folkens. Hej. Måske kommer der en intro. Hej hej. Du. Hej hej.